Anna og jeg har valgt at snakke lidt om kønssygdommen HIV, og i den sammenhæng så vil vi også komme ind på AIDS. Ja, og man kan sige, at HIV det er ligesom forstadiet til AIDS. Det er den, der sådan fører til AIDS. Og der er forskellige symptomer på HIV og AIDS, og på HIV der kan man efter 1 til 4 uger efter man så er blevet smittet, der kan man så få en kort influenza eller kyssesyge. Derefter så kan man så måle, at man er blevet smittet af HIV efter 8 uger, fordi der er kroppen fyldt med de her anti-HIV-stoffer. Derefter så kan man faktisk ikke rigtig mærke, at man er syg. Man føler sig egentlig rask, men man går egentlig rundt og er syg. Til AIDS der er der også forskellige symptomer, såsom træthed, uforklarlig vægttab, gentaget luftvejs- og hudinfektioner, feber, diarré og kræftsygdomme. Så er der så forskellige behandlinger af HIV og AIDS. Man kan dog ikke behandle det helt. Man vil altid være syg, hvis man bliver smittet med HIV og derefter AIDS. Men man kan få noget medicin, hvis man nu er smittet med HIV, som holder kroppen i HIV-stadiet, således at det ikke udvikler sig til AIDS. Og så på den måde, så kan man så leve med sygdommen. Man kan også, hvis det er, man ved, at ens partner er smittet med HIV, og man på en eller anden måde har en mistanke om, at man selv er blevet smittet, så kan man inden for 24 timer begynde på en behandling, således at man så prøver ikke at være smittet af HIV, så man ligesom går ind og fjerner nogle af de her stoffer, den her virus. Og den her behandling, den tager så 4 uger. Ja. Og nogle af de følger, der kan være med HIV, jamen det er selvfølgelig AIDS. Og AIDS, det er en rigtig, rigtig farlig virus at have i kroppen, en rigtig farlig sygdom, fordi den går ind og ødelægger kroppens immunforsvar. Og uden et immunforsvar, så kan man altså ikke være sikret imod andre sygdomme, og det kan så resultere i døden. Og HIV smitter så gennem forskellige veje, og det gør det så gennem blod og ved samleje, men det er mest gennem blod, man kan se det. Og for at forebygge det her, så kan man altså bruge kondom ved samleje, og man kan prøve at undgå at komme i kontakt med andres blod, især hvis det så er, at de så er smittet med HIV. Ja. I Danmark er der imellem 200 og 300 nye tilfælde af HIV hvert år. Og der menes, at ca. 5.000 mennesker i Danmark lever med HIV eller AIDS. Og den mest udsatte målgruppe for HIV, jamen det er homoseksuelle og stiknarkomaner. Og det er det netop fordi, at der er større risiko for at få HIV igennem analsex, og samtidig med, at HIV nemlig bliver smittet gennem blodet, og det er jo derfor, at stiknarkomaner er meget udsatte.